Ikke kaste mig selv på kamera. Du er så dum. Hold op. For satan. Så, ikke kaste, nej, ikke kaste med sand på pigen. Jeg må ikke kaste med sand. Ja. Nej. Jeg kan da ikke gå til din far, vel? Din skurk. Hold op, for satan. Kan der, hold op. Så, nej, ikke på pigen. Ja, så fræk. Jeg kaster ikke sand på. Nå, det er bare det. Nej. Hvad laver du? Kan du holde op med det, Louis? Nej, det gør du ikke. Ikke for far. Ikke på... Kan du holde op? Ja, hold op. Det er godt. Nej. Du må ikke kaste på de andre. Ja. Nej. Ja. Så kan du så stoppe? Nej, Louis. Ja, så er det godt. Suger du på noget træ?